inde i her, der har du så også nogle navigationsmuligheder. Man kan sige, en af de vigtigste ting, du nok skal forholde dig til, vi kan lige lægge den her. En af de vigtigste ting, du nok skal forholde dig til, det er den linje, der er heroppe. Og den er rimelig væsentlig, fordi de prikker her indikerer, hvor meget signal du har. Og så står der, din operatør er. Og så det lille ikon her, der er her, det viser, at du simpelthen er på wifi, altså på almindelig trådløs netværk. Når du så er på mobilnetværk, så vil der stå 4G eller 3G eller E, eller alt afhængig hvor godt signal er. Og her i Danmark, der er 4G jo selvfølgelig det bedste signal, du kan få fingrene i. Så i midten her, der har vi selvfølgelig uret, det siger sig selv. Og over på den anden side, der har vi så et lille ikon her. Det er det ikon, der indikerer, at jeg har låst iPad'en til en bestemt vinkel. Og så har jeg batteri forresten. Der er batteri angivet i procent, og batteri angivet med sådan en grafikting. Grafiktingen kan du hvad som standard være der, men procenten er en, du kan slå til og fra inde i indstillinger herinde. Men det kommer jo meget mere ind i. Det du også gør, det er, at du har den umiddelbare side, som du ser. Men hvis du for eksempel scroller ned fra bunden af her, eller fra toppen, undskyld af, ja, så kommer du ind i et nyt setup, hvor du kan gå ind og sætte din yndlingsapp op, hvis appen har gjort således. Og der kan man simpelthen gå ind og sige redigere. Jeg skal nok forklare det her meget mere. Det kan jeg så ikke komme til nu, hvorfor kan jeg ikke det? Sådan er det altid, sådan der. Og der kan vi se, at der har jeg en masse ting valgt op her. Og så har jeg nogle ting, jeg ikke har valgt. Så hvis jeg nu siger, at jeg vil faktisk gerne have den norske vejrtjeneste op, så trykker jeg bare på det grønne plus, og så kommer den der op. Hvis jeg så siger, at den der med Gino vil jeg ikke have, så den popper jeg ud igen, og siger fjern, og så hopper den her ned på dem, jeg ikke har valgt. Og så kan jeg sige OK til det. Og så vil vi så kunne se her, at vi har YR her, og så skal jeg lige åbne appen og gøre nogle ting, før den retter sig til. Det vil jeg ikke gøre nu. Men det var under i dag, som så i øvrigt også fortæller dig om vejret, og fortæller dig om vejret, den fortæller om, hvad der sker i en kalender. Så det kan give dig sådan et overblik over i dag, og så kan du få et overblik over i morgen. At der er simpelthen lagt 3 begivenheder ind i morgen. Det betyder ikke, at jeg får en rolig dag alligevel. Og i meddelelser, der er, hvis du får meddelelser i Facebook, Messenger, beskeder, lignende. Det kan også være fra programmer af, der er der til spil, du er der noget, hvis du har en, hvor du bliver mindet om at drikke vand, for eksempel en gang i timen, jamen så vil den gå ind og vise sig her. Vi kører den op igen. Så kan du også køre op fra bunden af. Og det er den, du har set mig gøre på gangen. Og den har nogle flere kontroller hernede. Og den kan styre dit musik herover. Den vil sige volumen og play musik og køre hurtigere. Så har vi flymode. Det er den, du bruger, når du skal ud og flyve. Så skal du aktivere den. Så aktiverer du bare flymode der. Og så forsvinder alt andet. Hvis flyet så har, og det er så mobilsignaler, der forsvinder, når du gør det. Hvis flyet så har et wifi, så kan du faktisk aktivere wifi, og så vil den køre på wifi, men ikke gøre noget som helst andet. Men det kan du aktivere bare ved at trykke frem og tilbage. Så er du Bluetooth, den aktiverer du også bare ved at trykke, og så er du klar til at kan parre trådløse enheder. Forstyrr ikke, den kan du sætte til. Og så modtager du ikke kald og andre henvendelser. Kun dem. Du kan gå ind og definere, hvordan forstyrr ikke skal gøre det. Og der kan du simpelthen gå ind og sætte den op til at vide, om er det fra familie. Så kan du liste alle dem, der er din familie, og sige, om de skal have lov til at komme igennem, men arbejdet skal for eksempel ikke have lov til at igennem. Eller whatever. Der er fedt lejde til at sætte den op. Den vil jeg ikke have på nu.
Og den her, det er så der, hvor jeg kan låse til, om den skal være her, eller her, eller hvordan jeg mener den, eller her, eller her. Man har jo alle mulighederne. Lysstyrke reguleres her. Så har vi så volumenstyrke, som jeg var inde på før. Så har vi AirDrop, det er det her system, hvor hvis du har 2 Apple-enheder i nærheden af hinanden, og du skal sende en fil, så kan du AirDrop den. Så har vi AirPlay, det er hvis du har et Apple TV, det er en baseenhed, du kan købe ved siden af. Jeg skal nok vise alt om den senere hen. Så kan du få den til at pege til storskærmen, det vil sige, hvis du har en film, du streamer fra din iPad af, og du ønsker at få den ud i systemet, eller så ud på tv-skærmen, så kører du bare den, og så vil den pare, så kan du se, når jeg har en, der hedder Apple TV, og så hvis jeg vælger den, så vil den så smide billedet over på min store skærm via Apple TV. Og hernede, der har jeg så ur til kontrolur. Der går den direkte ind og kan tage noget tidstagning, og du kan se verdensure og så videre. Den app kan du også tilgå udefra. Og det er således, nu kan du lige gå ind i den igen. Selvom du er inde i en app, så kan du bare scrolle op, så får du den her. Det er rigtig smart. Og så selvfølgelig kameraet, og det giver dig så ikke særlig meget lige nu.